Mit navn er Jakob Rom Johansen. Jeg er kommunikationsmedarbejder i videnshuset Cabi. Og vi vandt Newsroom of the Year Denmark 2020. Vores mål for 2021, det er, at vi skal have fat i flere små og mellemstore virksomheder i Danmark. Og det skal vi, fordi at vi ser et stort potentiale i, at de kan ansætte flere mennesker fra kanten af arbejdsmarkedet. Noget af det, som vi arbejder rigtig meget med, det er at give løsninger på problemer, som findes ude i verden. Der er rigtig mange, der er vildt gode til at påpege, hvilke problemer der findes ude i verden. Og at det er også alt for dårligt, og nogen burde gøre noget. Vi gør rigtig meget i at være konstruktive og tilbyde løsninger. Jamen, noget af det, som vi jo faktisk fik prisen for, det var at fortælle faktabaserede nyheder om nogle af samfundets problemer og tilbyde løsninger på nogle af de her problemer, som er i samfundet.